Dårlig nyhed og en god nyhed. Og jeg er fra Jylland, så man starter altid med det dårlige. Og den dårlige nyhed er, at jeg faktisk på sin vis godt kan forstå, hvis der sidder nogen her, som føler sig svigtet af politikerne. Måske ikke af samme grund, som I tror, at jeg kan forstå jer, men fordi at man i årevis har hørt en dommedagsretorik fra mange politikere om, at hvis ikke vi fører en helt bestemt politik, ja, så er fremtiden meningsløs. Jeg kan huske, der var en radikal politiker, der for et par år siden sagde, at hvis ikke man førte det radikale venstres klimapolitik, så skulle børn i fremtiden bo i telte, på pæle ude i vandet, og der ikke var noget meningsfuldt liv. Altså tænk sig engang, hvis man siger til folk, livet kan kun være godt, hvis vi fører en helt bestemt politik. Hvis man tror på det, ja, så kan man da kun ende med at føle sig svigtet. Så mit budskab til jer i dag, det er ganske enkelt. Lad være og lad dem splitte jer ad. For så længe de har held med det, så kan de køre os alle sammen rundt i manegen. I skal holde sammen. I skal stå sammen. I skal kræve jeres ret. For det er sådan, vi har skabt det her stærke samfund. Det er, når almindelige mennesker på tværs af skel, på tværs af forskelle, har stået sammen og kæmpet for vores egne rettigheder. Så det er mit budskab til jer i dag.